Melankoli af Adam Oehlenschläger. Tordnen mere ej lyder. Månen gennembryder nattens brustne sky. Spredt af jordens dampe. Himlens hvide lampe brænder klart på ny. Intet skrald og klippefald. Alle vegne tavshed ruer. Græsset regnen suger. Venligt nattergalen synger hist i dalen, mellem blomsterbed på den klippetinde, som for barske vinde nylig styrte ned. Dybt til krat i dunkle nat, bød et øjeblik den rejse, segler så den knejse. Hist i blomsterdække jordens lange sprække gaber sort og stor. Mildt ved månens stråler, duftende violer sig af randen snor. Snart en bro med frejdig ro, dalen syrer der her ved bygge, over døden trygge. Sorgløst kildevældet risler nu fra fjellet i sin gamle dans. Klippens roser vinke, himlens stjerner blinke med fornyet glans. Skønne jord i nattens flor. Dobbelt skøn er midnatslunden efter rædselslunden. Når den sidste kommer, når den store dommer knuser eget værk, når han havet vælter, når han jorden elter med sin arm så stærk, skal en nat blandt blomsterkrat, mere klar, hvor ingen famle, blidelig og samle.